Folkekirkens rolle i dag i Danmark, det er at sidde ovenpå en meget stor og meget, meget vigtig udvikling i det danske samfund. At være de fleste danskers ramme om religiøse og åndelige spørgsmål. Det sted, hvor danskerne får sat store ord på deres liv. At det her budskab om Gud, det budskab, som giver mening til menneskers liv, om kærlighed og tilgivelse, at det budskab, det kommer ud, og det kommer ud på så mange forskellige måder som overhovedet muligt. Det er at være den samlende religiøse institution, forhåbentlig for alle danskere, som synes, at kristendommen giver mening. Det er jo selvfølgelig at bære den tradition videre, som er båret af en tro på Jesus Kristus som Guds søn, som er kommet til verden med det kærlighedsbudskab og for at frelse verden. Folkekirken skal være et åbent rum. Det vil sige, at vi skal møde befolkningen, når den har brug for os. Jamen, det kan man jo godt sige på en vis måde, at der skal, fordi der er sket et stort traditions- og videnstab op igennem det 20. århundrede i forhold til kristendommen. Ikke mindst siden 1975, da skolens religionsundervisning ikke længere skulle betragtes som dåbsoplæring. Der skal missioneres for at få kirkens budskab ud til flere. Det der med, hvor mange der sidder i kirken, det er ikke det eneste succeskriterium, og det er ikke det væsentligste succeskriterium. Det vigtigste kriterium på, at kirken er det, den skal være, det er, at det kristne budskab bliver hørt, forstået og troet af rigtig, rigtig mange danskere. Altså mission betyder jo udsendelse, og de første kristne, de første apostle, som blev sendt ud i verden, de var jo missionærer. Altså, de kom som budbringere af det gode budskab til fremmede kulturer. Det måske ikke er det bedste tidspunkt at være kirke på søndag kl. 10-11. Det måske passer meget bedre ind i menneskers livsrytme at være kirke en fredag aften til en natkirke, eller en fredag aften til en rockgudstjeneste, eller en onsdag formiddag til en onsdagsandagt, eller til foredrag, eller til babysalmesang, eller til rigtig, rigtig mange andre ting. Jeg er bange for, at de fleste mennesker, når de hører ordet mission, tænker det 19. århundredes imperialistiske udfoldelser med. Derfor vil jeg egentlig hellere tale om den overbevisende samtale. Og den overbevisende samtale, det er, at vi ud af kærlighed til vores samtid, ud af en enorm viden om vores kultur, vores filosofi, vores kunst, vores sociale forhold, faktisk er med til at overbevise om, at kristendommen er noget meget vigtigt. Jeg tror, at de enkelte betalende medlemmer til Folkekirken længes efter, at de kan sige, at jeg er stolt af at være medlem af den danske Folkekirke. Det tror jeg rigtig gerne, de vil kunne sige. Mm. Der er for få, der siger det i dag. Altså allerede nu, så er der jo meget mulighed for, at menighederne selv kan eksperimentere med gudstjenester, og de skal blot anmode eller søge ind til biskoppen om, hvorledes at de vil holde deres gudstjenester, og så kan de i vid udstrækning få tilladelse til det. Det er klart, at selve højmessen, altså om søndagen, den er lidt mere, kan man sige, der er nogle lidt fastere rammer for, hvorledes den skal foregå. Men altså det, der hedder anden gudstjenester i løbet af ugen, dem er der meget, meget frie rammer for. Altså der er det næsten kun fantasien, der sætter grænser for, hvordan man eksperimenterer der. Vi er kirke på mange forskellige måder. Og det gælder selvfølgelig også gudstjenesten. Det er klart, at til en gudstjeneste, der skal være nogle salmer, der skal være en trosbekendelse, der skal være bibellæsning og forkyndelse af evangeliet, og der skal ved mange gudstjenesterne også være altergang. Men man kan godt gøre det på forskellige måder. Der skal være bøn også. Og det kan man gøre på forskellige måder. Og det bliver gjort, der bliver eksperimenteret med det og arbejdet med det. Og det vil jeg meget gerne åbne for, hvis jeg bliver biskop, at man arbejder med det og eksperimenterer på forskellig vis med gudstjenestens former. Dogmer kan man formulere på nye måder, og man skal hele tiden formulere sig på nye måder, så det svarer til det sprog, vi bruger i vore dage.
Indholdet i dogmerne synes jeg ikke skal ændres. Nej. Ritualerne, liturgien, skal man hele tiden arbejde med. Dogmerne bliver hele tiden moderniseret. Dogmer er på en gang fastlåste læresætninger, og på en gang udtryk for en meget, meget levende og igangværende proces. Grunden til, at der bliver holdt en prædiken i hver kirke hver søndag, er jo netop, at dogmet ikke bare kan ligge mejslet ind i sten eller med sværte på tryk, men at det hele tiden udvikler sig. Og de læresætninger, de dogmer, vi har i kirken, er jo alle sammen produkter af en levende proces, hvor troen har bokset og bakset imellem mennesker. Det skal fortsætte. Jeg tror, vi skal oplyse om, at et dogme jo på en måde er et vindue ud imod evigheden. Vi begynder ikke forfra i hver generation. Vores forfædre har tænkt noget om troen. De har prøvet at sige noget væsentligt om det uendelige, om troens store mysterium. Og det har de prøvet at fange i nogle endelige ord. Og det er, hvad et dogme er, og det vil sige, og derfor er et dogme faktisk nogle muligheder ud imod evigheden. Så synes jeg også, det er væsentligt, at vi tør modsige vores egen samtid. At vi ikke bliver så selvoptaget i vores egen tid, at vi ikke kan lade os inspirere af andre menneskers tænkemåder. De dogmer, vi har, har vi, fordi de gennem traditionen er blevet udarbejdet som udtryk for det centrale i kristendommen. Og det kan vi jo ikke sådan løbe fra. Vi kan jo ikke tilpasse kristendommen til efterspørgsel. Vi er jo ikke på den måde en virksomhed, der retter sig efter udbud og efterspørgsel. Der har vi jo et fast grundlag. Men var det i princippet ikke det, at man gjorde der i middelalderen, da Luther kom ind og overtog? Jo, men det er så der, vi kommer til det næste spørgsmål. Og det er, at dogmer har det jo også med at gro fast. Mm. Og det vil sige, vi skal fastholde det centrale anliggende i kristendommen, men det har vi selvfølgelig altid en forpligtelse til at nyformulere. Luther brugte netop udtrykket, at kirken altid skal reformeres. Han kunne latin, så han sagde det på latin, Ecclesia semper reformanda. Kirken skal altid reformeres. Det er sådan, at folkekirken er rummelig, men den har jo nogle bekendelsesskrifter og et bekendelsesgrundlag. Og det er Jesus Kristus, som frelser, for nu at sige det meget kort og meget dogmatisk, sådan som en trosætning. Og det betyder, at det er det, man forkynder inden for folkekirken. At det er, hvis man vil vide, hvem Gud er, så skal man gå til Jesus. Og vejen til Gud, det er igennem Jesus Kristus. Og det er meget klart og meget tydeligt, helt utvetydigt inden for kristendommen. Og det er selvfølgelig det, folkekirken skal forkynde. Og det synes jeg jo, at det skal vi formidle så klart som muligt til alle dem, der kommer i kirken, og til alle kristne. Vi kan jo ikke være trospoliti. Så hvad folk tror og tænker, det kan vi jo ikke på den måde være trospoliti overfor. Sådan vil jeg ikke udtrykke mig. Vi skal være i dialog med den inspiration for spiritualitet, der kommer fra østlig filosofi. Det er en udfordring. Jeg mener, at vi har noget til fælles, kristne og for eksempel buddhister, i en søgen efter guddommelighed i tilværelsen. Der er også forskel i, hvordan vi mener, den kommer til udtryk, og hvad den skal gøre godt for. Men for mig at se, skal der ikke skrides ind over for den østlige inspirerede filosofi. Der skal tværtimod være en konstant samtale med mennesker, der bliver optaget af den om, hvad har vi til fælles, og hvor skiller det. Overordnet, så kan ingen jo vide, hvad der foregår op i andres hjerner eller hjerter. Og det vil jeg heller ikke opkaste mig selv til dommer over, hvad andre tænker eller mener. Altså, det er jo et frit land stadigvæk, vi har. Som biskop, hvis folk vil vise mig den tillid at stemme på mig, så vil jeg selvfølgelig have det som en pligt, at præsterne jo selvfølgelig holder sig til bekendelsesgrundlaget.
Der har selvfølgelig været sager, hvor man kan rejse et tvivl om, hvorvidt en præst tror på det ene eller tror på det andet. Men der mener jeg jo som præst, hvor man aflægger et præsteløfte på tro og love, og et godt hjerte, og lover at holde sig til bekendelsesgrundlaget, og vil prøve med sit taleorgan og sine handlinger at leve det budskab ud og forkynde kærlighed og tilgivelse. Vi går jo ikke i folkekirken og fører kontrol med folks tro. Og det vil sige, at vi har blandt folkekirkens medlemmer et vidt spillerum. Man siger, at der er en temmelig høj procentdel, måske 15-20%, siger de sidste undersøgelser, af folkekirkens medlemmer, der for eksempel tror på reinkarnation. Og det er jo ikke sådan, at vi går ud og eftersøger de 15-20% og sætter et mærke på dem og siger, her er døren ud. Det, der er vigtigt, det er, at vi i forkyndelsen i folkekirken og undervisningen i folkekirken hele tiden peger på centrum, nemlig det kristne indhold, og siger, at det kristne indhold er jo ikke buddhisme. Hvis man vil være buddhist, så går man i en buddhistisk sammenhæng, og kristendommen er ikke et religionsblanderi. Men vi har i vores kirkeordning valgt en inkluderende form, og det vil sige, at vi har valgt at sige, der er plads til alle, der ikke selv melder sig ud, men vi skal prøve på at undervise dem og få dem til at forstå, hvad kristendom er. Meget tit så udtrykker mennesker sig i vendinger, som måske kan lyde af noget andet, end det egentlig er ment som, fordi vi taler med mennesker, som ikke er vant til at tale om disse dele. Og så kan man godt komme til at udtrykke sig på en måde, som en kristen teolog ikke kan acceptere. Ud fra sit dannede synspunkt. Men man skal altid lige lytte efter, hvad det egentlig er, mennesker de sidder og siger. Men jeg mener nok, at der er uforenelige opfattelser med hensyn til reinkarnationen. Jeg stiller op til at blive biskop, og jeg er i forvejen præst. Og dermed har jeg altså meldt klart ud, at jeg står inde for en bestemt tro, en bestemt konfession og en bestemt måde at gøre tingene på, som dog er i udvikling. Hvad mine kirkegængere siger, når de kommer her i rummet, og hvad de sidder og tænker, og hvad de går hjem og dyrker. Hvis der sidder 100 mennesker her, så er der også 100 måder at gøre det på, og jeg nedlægger ikke tvang. Men når jeg stiller mig op og har et offentligt embede, hvor jeg vælger at stå inden for det, jamen så gør jeg det også. Så siger jeg, for mig er kristendom lige netop det her. Og med hensyn til udviklingen og udfordringen fra de østlige regioner, der må vi jo bare som kirke konstatere, hov, vi har altså sovet i timen. Der er nogen, der er i stand til at dyrke former for håb og former for livgivende tanker, som vi måske har glemt i tidens løb. Der er ikke nogen af de her religiøse forestillinger, der kommer ind i vores kultur, som kristendommen ikke på en eller anden måde også har dyrket i tidens løb. Og der er det altså vigtigt, at vi kan vores kirkehistorie, kan vores kulturhistorie finde ud af, og den her måde at håbe på, den her måde at tro på, hvornår kunne vi den rigtig godt, og skal den genopdages, skal den pudses af, skal den videreudvikles? Fordi der er ikke noget, konkurrenterne har, som vi ikke kan gøre bedre. Nej, det tror jeg ikke, folkekirken vil, men jeg er heller ikke sikker på, at den bliver svækket. Jeg skal gerne indrømme, at folkekirken er et pudsigt fænomen på den måde, at jeg tror rundt omkring i verden, at mange religionssociologer vil undre sig såre over, at der findes en kirke, som har så høj en tilslutning blandt befolkningen. Og så er det selvfølgelig også matchet med, at ikke så mange bruger folkekirken i det daglige. Men det er altså et tilfælde i vores land, at folk har holdt sig inden for kirken. Og det skulle ikke undre mig, at det religionssociologiske fænomen, som man kalder for ny synlighed, at det nu faktisk overhaler mange debatter inden om. Altså ny synlighed betyder simpelthen, at man nu kan se, at det menneske, som i så mange år har været påvirket af den naturvidenskabelige verdensopfattelse og af den historiske forståelse og af den filosofiske indsigt, nu faktisk igen begynder at søge en teologisk indsigt, en religiøs
tilgang til verden. Det er et udpræget fænomen i Vesteuropa lige for tiden. Og det er jo altså kun 60 år siden, at man dømte Gud ude på den måde, at man mente, at nu ville religiøsitet ville forsvinde i det sekulære samfund. Og det har bestemt vist sig at gå i en anden retning. Jeg synes, at den ordning, vi har i Danmark, den er vældig god, hvor der er et tæt forhold mellem stat og kirke. Det er en fordel både for staten og for kirken. Det er en fordel for staten, fordi den bliver holdt fast på nogle meget vigtige fortællinger. Fortællingen om den barmhjertige samaritaner for eksempel, at vi har et ansvar for hinanden, en forpligtelse til at stoppe op og hjælpe og gribe ind, grundlæggende menneskeværd. Altså nogle ting holder staten fast på igennem sit forhold til kirken. Og det er en væsentlig fordel for staten. Kirken har også en fordel ved at være knyttet sammen med staten. Nemlig det, at man får, han har sagt, et officielt stempel. Man bliver en del af det almindelige Danmark. Og det er en væsentlig fordel for kirken, at man på den måde bliver almindelig og ikke bliver marginaliseret. Jeg tror, at det er en fordel, at vi har en sammenhæng mellem stat og kirke. Prøv at tænke på, hvor meget forskelligt værdigods, der findes i vores samfund. Der er det vigtigt, at der også er noget, der ligger fast, at den danske folkekirke repræsenterer flertallet af danskernes menneskesyn. Og det står vi os ved at holde fast ved som et grundlag, vi er fælles om. Uanset om vi tror på Gud eller ej, men det menneskesyn, der ligger i kristendom. Alles lige værd. At vi er optaget af at tage vare på dem, der ikke kan klare sig selv. Den slags etik, der udspringer af kristendom, skal vi holde fast ved. Så, og det står vi os ved, at den sammenhæng eksisterer mellem kirke og stat, så længe et flertal i befolkningen gerne vil have det. Jeg mener stadigvæk, at der er en styrke i, at vi har folket, folkets kirke og folkekirken, som repræsenterer folk på godt og ondt. Fordi ved at vi har den ordning, som vi har nu, så har vi dels sikret, at det ikke bliver mindretallet, der styrer kirken. Det bliver hverken den ene fløj eller den anden fløj af kirken, den ene retning eller den anden retning af kirken. Så der er ikke nogen, der har patent på kirken, men det er et organ, hvor der er plads til alle retninger, som kan rumme diversiteten og forskelligheden. Jeg er egentlig lidt ligeglad. Jeg har ikke det store i klemme i, om folkekirken har den nuværende relation til staten eller ej. Jeg tror godt, vi kan klare at være folkekirke, også skilt fra staten, men jeg ser ikke nogen grund til at ændre det. Folkekirkens folkelighed og folkekirkens folkelige opbakning afhænger ikke af, om vi er knyttet til staten eller ej. Den afhænger af, om befolkningen kan spejle deres tro og deres holdning til de åndelige spørgsmål i den måde, folkekirken forkynder på, og i den måde, folkekirken er kirke på. Mit valgprogram, det hedder Kirker, der virker. Hvis det dur, så skal vi blive ved med det. Hvis det ikke dur, så skal vi ikke blive ved med det. Det handler om, simpelthen, om budskabet brænder igennem. Og hvis vi strukturelt er fedtet for meget ind i staten, så skal vi enten fedte os ud af det, eller holde helt op med at høre sammen med staten. Hvis vores formidlingsevne bliver styrket af, at staten bærer os, så skal vi bede staten om at bære os, så længe det overhovedet er teknisk muligt. Men det skal hele tiden, der skal hele tiden afvejes fordele og ulemper ved det her ægteskab imellem kirke og stat. Vi ser jo i de her år, at den tendens, der har været over en årrække til, at medlemstallet daler, og dåbstallet i hvert fald nogle steder daler, er stigende. Altså den tendens fortsætter. Og det har selvfølgelig dels noget at gøre med andelen af udlændinge og udlandske børn, altså folk fra andre kulturer. Det betyder jo i høj grad noget. Og dermed også medlemskabet af andre kristne kirker, altså for eksempel de udenlandske menigheder, bliver større og større. Vi ser også, at andelen af danskere, der i flere generationer ikke har været medlem af folkekirken, og derfor fjerner sig meget fra folkekirken, vokser. Det betyder, at den status, folkekirken har i dag, skal vi selvfølgelig arbejde på at udvikle til de kommende år. Altså det vil sige, jeg mener, at vi skal stadigvæk arbejde på, at folkekirken er folkekirke, altså det vil sige kirke for alle mennesker i Danmark, og en kirke med lave barriere, altså så kirken stadigvæk opleves som alle menneskers hus, som et sted, vi alle sammen kan gå ind, uden at føle os på fremmed grund. Den er lys.
Det mener jeg. Der er en stor interesse for det religiøse, den er voksende interessen. Udfordringen til folkekirken er at give tidssvarende svar på den søgen, som mange mennesker har efter en dybere mening. Vi har opdaget, at materialismen ikke gør os lykkeligere. Den materialismen og nydelsen og forbruget kan være behageligt, men vi ved godt, at vi ikke bliver lykkeligere af det. Og derfor spørger man efter en dybere mening, og det skal kirken være med til at give væsentlige svar på. Og det tror jeg også sker, og derfor bliver folk kun ved med at være glade for folkekirken. Så jeg tror ikke på, at vi går en dyster tid i møde for folkekirken, tværtimod. Jeg håber selvfølgelig, at vi kan løfte folkekirken ind i de næste århundreder og tusinder. Altså fokusere netop, som jeg sagde, på det, som vi har som fællesværdi af vores tro. Og så prøve at hæve os lidt over det, som altså de personlige forhold, som nu adskiller os, altså private forhold, om vi er gift eller fraskilt, eller kvinde eller mand, homoseksualitet osv. Men hæve det op på et højere plan, og så fokusere på de fælles værdier. Fremtiden for folkekirken i Danmark, det er, at vi tager skeen i den anden hånd, tager vores situation alvorligt, bliver enige om at sætte os i fællesskab og være ærlige, og sige, dur det, det vi laver, eller dur det ikke. Og være sikker på, at vi kan bære svaret, også hvis det hedder, lige det der, det dur altså ikke. Og vi bliver nødt til at gøre det på en anden måde. At være med til at danne hjælpsomhedens kultur. Og det vil altså sige, at vi skal være socialt nærværende. Man må godt mærke på vores kirke, at det går også på, at der er mennesker, der lider stor nød i den her verden. Jeg tror, at der er en god fremtid for folkekirken.